Velkommen til Kors. Livet er hårdt til søs, også for et containerskib. Ude på det store hav sker det, at containere rykker sig løs, og disse containere falder desværre ofte i havet. Dette er til stor gene for både kaptajnen på broen, for shippingfirmaet, der står bag fragten, og for forsikringsselskabet. Men den største ulempe er trods alt for havmiljøet. En stor del af det, som fragtes til havs, er klassificeret farligt gods. Hele 30%. Ville det ikke være fantastisk, hvis vi kunne redde containerne og passe på planeten samtidig? Vores idé er, at når en container rammer vandet, oppustes vores flydepontoner, ligesom man kender det med en airbag. De kan holde containeren flydende i op til 6-7 dage. Containeren kan spores via satellit med vores indbyggede blackbox. Via vores data- og alarmcentral kan vi sende redningshold afsted, så containeren kan bjerges og bringes sikkert i havn. Miljøet siger mange tak. Kors er en ny global maritim infrastruktur. Sådan virker vi. Først har vi vores container med flydepontoner, som oppustes med en gasart. Dernæst har vi vores USB-nøgle med specifikationer til produktion af containeren. Den indbyggede blackbox sender data via satellit til datacentret. Vi har aftaler med bjergningsrederier kloden over. Økonomisk håndteres bjergningerne via vores fond. Men hvordan gør man? For at vi sammen kan komme videre, er vi nødt til at satse på investeringer, så vi kan komme sikkert i havn. Kors består af 7 enhedsselskaber, som man får del i ved at investere i os. Den gode idé med flydepontoner på containeren, så den kan holde sig oven vande. Dernæst USB-nøgle til produktions- og konstruktionstegninger. Blackbox med sporingsenhed til containerlokationen. Globale havne- og bjergningsaftaler. En fond i form af en indsamlingsplatform udbetaler bjergningspræmien. Du investerer ikke kun i en oppustelig container, men i en helt ny global maritim infrastruktur. Når du skriver under på en investeringsaftale med Kors, er det ikke bare et firma og en enkeltstående operation, men en daglig sikkerhed til søs. Ikke bare til gavn og glæde for kunder, rederierne, forsikringsselskaberne, men også havmiljøet og planetens fremtid. Så velkommen som partner i Kors AS. DNA'et i Kors er et Container Rescue System. En containersucces skabt i Grenaa, til glæde for de 7 verdenshave.